Goddag, det er første gang, jeg vil prøve en video, hvor jeg bare viser mig selv her. Fordi der er nogle ting, jeg nogle gange tænker over i film, som jeg godt gad tænke over. Der findes en film, jeg ved ikke, om I kender den. Den danske navn er Gode Dragnarok. Det er en film, der handler lidt om vikinger, og der er lidt fantasy med i den. Så det starter med, at der er en arbejder på et museum med de vikingeting og sådan noget. Han skal vise nogle folk rundt, og chefen her siger, at du skal holde dig til den rigtige historie den her gang, fordi han har selv fundet på en eller anden historie, der er opfundet. Det har han ikke rigtig gjort. Nå, men han fortæller så den her historie om, at de fandt et vikingeskib, og de fandt kun virkelig få runer. Jeg kan ikke lige huske, hvad den nordiske udtale for dem er, men oversat hedder det, mennesket ved så lidt. Så han siger, at de her vikinger vidste noget, som de ikke vidste. Det var ikke lige meningen, det jeg skulle fortælle, men på grund af, de synes det var dumt, de havde investeret penge i så lidt, som han fortalte det, så fortæller han også det her. Så han tænker, at de her vikinger vidste et eller andet, som vi ikke ved. Så han tænker, ved du hvad, jeg synes, vi skal gå ud til, ja, der hvor vikingerne nu boede, hvor vi fundet vikinger, og finde ud af, hvad det var, de her vikinger vidste, og hvad mennesket ikke ved. Det var et eller andet med, han sammen med sin ven opdager han, at de finder en sten, får de stand til sig, som ligner et eller andet kort af en art. De finder ud af, at det er et skattekort, og med en speciel ting på museet. Jeg kan lige huske, at det er et eller andet specielt smykke, der kan lægges på kortet, kan de finde ud af, hvor de her vikinger, hvor det her kort fører hen, som vikingerne havde efterladt. Han overtaler sin familie til at tage med ham derned. Ned til Finland, selvom de ikke er så glade for det. Jeg kan ikke huske Finland eller Norge. Jeg kan ikke huske præcis, hvilket land det er. De så til, de tager så rigtig langt der til, de møder en af de to mænd, der går tage ned. Og så møder de en af deres gamle venner dernede, og så tager de en turguide, der fører dem her, hvor den her kort viser, fører dem hen til sådan en ø, der ligger med en sø. De må egentlig ikke tage derhen, men de skal bare ræbet op og, ja, eller hegnet op og, ja, tager derhen til øen. Og så går de ned i sådan et, de finder sådan et kammer nede i en hulegrotte, en grotte nede i øen, okay. Ja, en helt grotte finder de, hvor de så leder og leder, og efterhånden så finder de ting, der tilhørte vikinger, gamle sølvmønter, hjelme, våben og alt muligt. Sådan nogle ting, der kan være 100 kroner, 100.000 kroner værd måske endda. Men så når de skal tilbage, så forråder turguiden dem, og bare tager alt det, der er, og sejler selv væk. Men ham her, hovedpersonen, ham her faren for de to børn, som faktisk er taget med, han synes, der er noget, der ikke stemmer her. Der er et eller andet galt. Så han går ned i grotten igen, og leder rigtig godt igennem. Sammen med ham den anden, hans ven, der er taget med herned. Og så finder de finde skeletter. Og så er der den ene, der opdager, efter han har taget et kranie op af den lille, der er en sådan lille udmønning fra vandet, der fra øen, der er kommet ind i grotten, så siger han, det her er ikke et skattekammer, det er et gravkammer. Alle vikingerne, der døde, blev begravet her. Og det er ret underligt, fordi, hvad døde de? Hvorfor døde de egentlig? Det var et eller andet, men de vidste et eller andet. Men hvorfor døde de? Var det den hemmelighed, de havde? Så kort efter, så finder de turguiden skelet, som er drevet ind fra vandet. Og det underlige er, så ser de der, han er død på samme måde, som vikingerne var, men han døde ikke på samme tid. Hvilket vil sige, hvad end der dræbte vikingerne, er stadig i live. De begynder at høre sådan en underlig lyd, hvor de begge gemmer sig bag nogle klipper, og så hører de et eller andet svømme rundt. Et eller andet svømme rundt ude i den lille udmunding. Den forsvinder så meget hurtigt væk igen, og de skynder sig op for at fortælle de andre, hvad de har fundet. Imens er der nogen, der har fundet æg, hvor der er sådan en lille slange ud af det. Den laver nogle underlige vibrationer i den lille vogn, de har fundet der. De har fundet sådan en lille campingvogn derude. Jeg ved ikke helt. Eller et hus. Jeg kan ikke lige præcis huske det. Nå. Og så er det et ræb, der går hele vejen ned i vandet. Og pludselig er der et eller andet, der hiver fat i det her ræb ned i vandet. Det hiver det hele campingvognen med. Og jeg kunne lige med noget, jeg vil komme ud, før den ryger i havet. Så fordi, jeg kan ikke huske, at den arm på den pul eller andet, de får i hvert fald skudt et ræb fra øen helt over på den anden side af vandet. Så kører de langs, så jeg kan ikke klatre eller vende, jeg tror det er selvbaner, eller, oh my god, hvad hedder det?
Jeg kan ikke huske det navn, men de kommer over dem alle sammen. De to børn, og den ene af de her mænd. Så er der kun ham der hovedpersonen og hende der damen, som jeg var deres ven, tilbage på øen. De er så på vej over. Eller damen er på vej over. Så sker der et eller andet. Jeg kan ikke lige huske, jeg tror ikke, der er et eller andet stykker, så manden kravler hele vejen ud på rebet for at redde hende. Og så mens de er i rebet, så knækker det pludselig, og de falder væk to i vandet. Og pludselig hæver der sig en kæmpe skikkelse op. Det er en slange af en art, der bare har hævet sig op her. Og de går selvfølgelig i panik, fuldstændig panik. Og den manden, der er på fastlandet, skyder et eller andet efter slangen, der distraherer den, og de når sikkert op på land. Og de skynder sig selvfølgelig væk fra det her. Og de var, åh godt, vi klarede det. Krise afværget, men problemet var, at de var stadig ret langt væk fra alting. Den her sø lå utrolig langt væk fra alting. Så de tager sig lige en pause, men pludselig så hører de et eller andet bevægelser. Og hvad kunne det dog være? Og så pludselig ser de slangen komme efter dem. Hvilket giver god mening. Den slange, land, de kan bevæge sig på begge dele. Når slangen kommer så efter dem, og de skynder sig og gemmer sig nede i en bunker, der tilfældigvis også er her. Jeg ved ikke, hvorfor en bunker det er der nu. Godt. De gemmer sig i en bunker, og kan ikke forstå den her slange. Hvorfor følger den efter dem? Er den så forhippet på at dræbe dem? Vil den ikke bare være i søen? Hvad er det egentlig, den vil? Så de gemmer sig i den her bunker, de siger, okay, vi kan komme ud af den her udgang. Der står slangen og venter. Så de går ind videre ind i bunkeren og leder, kunne der være en anden udgang i det? Og det er der faktisk. De finder en anden udgang. Det er helt vildt med den her udgang, de finder. Så er der noget? Så er den første mand, der kommer op, så siger han, giv mig min taske. Kan du ikke lige hjælpe os op? Så siger han, giv mig min taske. Og så er der et eller andet, der bevæger sig i tasken. Et eller andet underligt, smukt dyr. Hvilket viser, at det er den lille bitte slange, faktisk. Der har været i hans taske. Og så spørger han der, hvorfor tager med det? Det er derfor, Jean jagter os. Siger han, jeg vil bringe den med hjem. Det her er et kæmpe arkeologisk fund. Vi kan ikke bare lade det ligge. Om det er, så giver han bare tasken, du er bedre end os. Og lige der, der er slangen ham. Ham der havde stjålet hans unge. Og slangen går ned i kommer ned til bunkeren med den åbning, de har fundet, og efter dem. De er selvfølgelig fuldstændig panik, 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 og er løber for deres liv. Han behøver sådan børn, de er ret tæt på faktisk om at blive, hvad hedder det, de er ret tæt på at blive fanget, men han lokker slangen væk. Og så tager han dens unge, står lige foran hinanden, han står med ungen på hans arm. Slangen angriber ikke, den står stille og roligt og venter. Han går langsomt nærmere slangen, ligger hånden på den snude, skravler ungen over til sin mor, som det må være. Og så går slangen sin vej igen. Og de kommer alle sikkert hjem til sidst. Det er, hvad jeg vil fortælle om den film. Hvis I selvfølgelig vil se Gåedrømmerok, så er det en spoiler. Så ja, undskyld, jeg ødelagde filmen.